Instagram, selfies og Facebook-opdateringer med billeder af dit smukke ansigt er super vigtigt, er det jo vigtigt med sikkerhed for ansigtet. Hvis du nu skulle falde og være medvirkende i et cykeluheld, hvor dit ansigt kunne blive massakreret, så kunne du lige så godt slette din Instagram-profil, logge af Facebook og leve et offline-liv. Men det er du selvfølgelig ikke interesseret i. Derfor er det super vigtigt at have cykelhjelpen med dig, når du er på farten. På med den, klik, og så er det bare... Denne cykelhjelm kan redde liv. Og jeg bliver så glad, når jeg ser store elever cykle med cykelhjelm. For man ved jo godt, at store elever, de cykler selv som brækket arm. Og det behøver jo ikke at være deres egen skyld, hvis de falder og knalder hovedet ned i en kantsten. Cykelhjelmen, den vil redde dem, sådan så de bevarer livet og førligheden. Cykelhjelmen, det er bare